Lad os prøve her. I skal ikke komme her så tæt. Jeg tror, det skal ikke komme for tæt på her. Stop. Der går 1 minut, Christian. Godt, du har. Du har høj varme. Tak. I min næste gang, så får du den her. Hvad er det, Yes, yeah.
Marcus Sega. Det kan jeg ikke sige. Nå. Jeg er ked af det. Jeg tror, det er det. Passer meget her. Det er præcis. Kom, og jeg skal bare træde ned og ud med hoften. Lige med det samme. Kom og vend hoften ind nu. Ja, der skal se, om du kan få tjokken nu. Så den her hånd, så luk. To sekunder. Oscar! Defender. Christian, du vælger. Kom nu. Oscar, sidste runde. Har vi den sidste nu, eller hvad? Ja, den sidste. Okay. Christian! Tilbage. Hans hage er åben, Christian, hvis du kan. Men han får det ikke også. Det gælder om at få dig. For det er det, hun kan, Christian.
Frem mod. Kom, og så hopper vi bare ud den anden side, Oskar. Træder over den nederste hund igen, og så går til den anden side. Christian. Christian. Christian.